så er dagen oprandt, hvor vi kører vores kæmpestore loyalitetskonference. Det er anden omgang, vi kører. Denne her gang i et samarbejde sammen med Dansk Industri og sammen med CBS. Og vi glæder os, fordi lige om lidt, så kommer der 200 gæster herind, og vi skal høre nogle af de mest fantastiske talere, som giver det helt unikke, nyeste indblik i CX The Endgame. Så det bliver en god dag. Vi har sammen med Dansk Industri og Markedsføring og CBS etableret det her forum for anden gang i år. I år handler det om CX, The Endgame. Det gode er, at The Endgame is never there, så vi har alle sammen et job i morgen. Og så går vi tilbage til NPS-scoren, som ofte bruges som et middel til at finde ud af, okay, men kan vi så forudsige det her retention og alt det andet, så måler vi bare på NPS'en. Men så er problemet lidt, hvad ligger der under det der NPS? Nu skal vi ikke gå igennem, hvordan vi udregner scoren, men hvis vi nu kigger på de her fire forskellige virksomheder, så er der jo meget forskellige distribution af dem, der er promoters, dem, der er passive og dem, der er detractors. Og alt andet lige, så må vi jo nok sige, at dem, der er promoters, de lægger nok nogle flere penge end dem, der er detractors. Nå, men hvilken en tror I så, der har den største NPS-score? Så lad os lige tage en lynhurtig afstemning. Nummer 1, ræk fingeren i vejret. Nummer 2. Nummer 3. Og nummer 4. Nummer 4 vinder, ikke? Nå, de har faktisk den samme score. Og det er lidt af et problem. Fordi hvad kan vi så bruge det her til? Ja, faktisk ikke til så meget. Så det er det, der ligesom er udfordringen. Hvem har så den bedste performance? Det kan vi så, nu kan I nok se lidt underliggende distribution. Så hvem performer bedst? Jamen det kan man så, skal man jo ned i materien og kigge lidt nærmere på det. Hvem er det der? Hvad bliver der langt? Men umiddelbart kan man måske sige intuitivt, og der vil jeg ikke. Skal vi prøve en lynhurtig afstemning igen? Nummer 1. Ingen. Nummer 2. Nummer 3. Nummer 4. Okay. Godt. Det er så nummer 2. Men det er godt, at vi får så mange svar her. Det kan vi se, at intuition den virker altså ikke så godt. Vi skal ned og måle. Vi skal simpelthen have data. Det der virker som om, at intuitivt ville det være nummer 4. Det kunne det have været, men det afhænger jo af den enkelte firma, af det enkelte kundeunderlag, I har. Og der må I simpelthen ned og måle. Så de der overflademål, de kan være enormt misvisende. Det samme er, hvis vi kigger for eksempel på, bare generelt på IKEA, de har 11, den er ikke så høj. Coop har 15 på NPS, men Coop har til gengæld også et milliard underskud. Så hvad er det egentlig, vi bruger NPS til? Ikke, det er ikke godt nok. Og det ved NPS godt selv, så vi er på øjenhøjde med dem, om man så må sige, fortæller jeg lige om lidt, vi har haft møde med dem og sådan nogle ting. There is a better way, as Thomas Edison once said, there is a better way. So, to quote another famous business icon, Bill Gates, you will learn the most from your unhappy customers. So this is the beginning of what I really want to demonstrate today. So I'm going to do a little test in this room. I want you to think about, each one of you, as consumers, and I know a lot of you run B2B businesses, but we're all consumers, and we all consume products and services. So I want you to think about the last time you consciously made a decision to stop doing business with a company. Think about it. Could have been a restaurant, a store, an airline, maybe your mobile phone provider. So how many of you can think of an experience? Raise your hand if you recall saying, I'm never going back to that place again. Raise your hand really hard. It's like, okay, it's a majority. Now, still thinking about that one experience, how many of you have gone back on your word? How many of you have said, I'm never going to go back, and then you went back? Raise your hand if you changed your mind. Okay, so a few of you. Okay, and then here's another question. For those of you who decided never to return and you had this experience, how many of you told other people about that experience? Raise your hand. Right. So think about that company that lost you as a customer. You have a financial number on your head. You represent revenue to that company. So there is money to be made by understanding
those experiences that create that negative market behavior. This is our model, we call it EAB, Experience, Attitude, Behavior. For the longest time, and this is the only part of my presentation that's a little bit academic, sorry, Torsten, and that is this. For the longest time, social scientists have tried to ask this one question: under what conditions will your attitude predict your behavior? They call this the attitude behavior consistency model. I know that's super fancy, and really all it means is this, is can I measure, can I predict how you will behave? Imagine as a marketer how powerful that information would be. You could manipulate and control and manage the ability for your company to make more money if you could predict whether someone will buy from you again, or better yet, stop buying. Really important. This is managing risk in your business. Well, there is a way. And the attitude behavior consistency model says this: there are three conditions under which your attitude will predict your behavior. Planning is now actually a transition. So, okay, we're going to bring all of those operating companies together from an HR perspective, from a CRM perspective, from a salary benchmarking perspective, everything, operational perspective. We're going to bring those companies together. That also has its impact on our Voice for Client program. And we call Voice for Client program, that's what we name our Client Experience Framework or Client Experience Program at Morris McLennan. So we need to start bringing all those programs together. But before we actually were able to do that, we need to start thinking about, okay, what are the elements that we currently have in place, and what are the things that we really want to do with our Voice for Client program. So currently we have these four elements. The last two elements are actually just added. So it's really a single touch point program for now. So we have client experience meetings. That's a meeting done with the client. For 1 hour we sit down with them, done through and by an independent senior partner or partner at Morris McLennan. They sit down with the client and ask them about anything and everything that we do with the client, their experiences, what we could do better, their main issues, their main challenges. Then we have client experience survey, which pretty much does the same thing, but only in a 2-minute survey. So really quick, really snapshot. We do that like once a year. And then we've recently added buying experience meetings and buying experience surveys, which is more about, okay, we've closed the deal, whether we won or whether we lost, we want to know what we did right, what we did wrong, how we could do better. The meeting is, again, 1 hour, done by an individual, independent senior colleague. And the survey, again, is more from a transactional perspective, okay, how can we do better next time, who did we win to, who did we lose from. But as I mentioned, the main challenge was now, okay, we have these four elements within our program, how are we going to bring them together? And at the same time, how can we optimize our program while doing it, showing that it actually drives value? So what we did is we went out to 200 colleagues within the company, about 20, 25 leaders within the company, and asked them, okay, what do you think about our current Voice for Client program? What are we doing well? Do you know the program? What could we improve? And luckily, 84% came back saying, well, the program is communicated, that's important. Okay, great, absolutely. 74% said, yeah, there's enough awareness around the program. I've heard of it. I know what it is. I know what it stands for. I know what it does. But only 45% said it's easy to see the value of the program, which was a big eye-opener for us, because if you know the program, it's communicated as important, but you don't see the value, then you don't prioritize it. So 55% came back saying, well, we don't prioritize it because it doesn't drive enough value, or we don't see the value, at least. En af de ting, FDM er over 100 år gammel, og motor også over 100 år gammel, og en af de ting, som har gjort, at vi stadigvæk er der i dag, det er nogle af de ting, der er blevet talt ind til i dag. Den ene er, vi har et super klart formål med, hvorfor vi er i verden, og det er jo at tale i listernes interesse. Den ændrer sig over tid, som I kan se, og nu er vi meget mere henne i, hvad er det egentlig, man skal som ny bilist i Danmark, hvis man skal tage stilling til, om det skal være el eller benzin. Og allerede der kommer en masse overvejelser, som danner en masse friktion.
Så vi er på brugerne og kundernes side, hvor vi elsker friktion i markedet, fordi så er det, vi har vores retfærdighed med at bruge vores jurister, vores information, vores blade, og også vores produkter og ydelser. Vi er en erhvervsdrivende medlemsorganisation. Vi er ikke bange for at gå ind og sætte et eksempel i markedet og sige, her får du nogle af de allerbedste bilforsikringer, du kan finde i Danmark, både på vilkår og på pris. Så i FDM der regner man med, at vi er ude at tale deres sag, men at man også har nogle gode ydelser til medlemmerne. Og vi har faktisk medlemmer, der har været med, måske ikke lige de to nedsætter, der har været med i så lang tid. Man plejer som regel at blive medlem i FDM, når man begynder at overveje sin første bil og går ind i en familiekonstellation. Men der er jo nogle strømninger, der arbejder derude. Og i tidernes morgen, der handlede det om, at vi var en protestorganisation, simpelthen fordi, at der var det lidt særsynligt, derude var en bil på gaden, der handlede om at få nogle gode veje på plads, så vi kunne få mobilitet i gang i Danmark. Og i dag handler det om at understøtte blandt andet den grønne omstilling, så vi kan gøre det i en bæredygtig retning, så alle kan komme med ombord, og ikke kun dem, der lige har råd til en Tesla i Københavnsområdet. De store strømninger, vi har, der ligesom rammer os, som vi bliver nødt til at tage højde for, når vi laver og producerer og tænker over kundelivstidsværdi, fordi det er jo mere end bare loyalitet. Hvad er det egentlig, vi kommer med til markedet og med produkter? Det er jo, at alting bliver digitaliseret, så motor er digital i dag. Vi lever på stort set alle platforme, som podcast og på hjemmesider osv. Og så er det den her grønne bilisme, som fylder rigtig, rigtig meget i vores relevans i markedet. Jeg plejer at sige, at det er alle vores forretningsområder, jeg har deroppe, eller bare områder, det er, at FDM's største konkurrent, hvis man skal sige, det er ikke vejen, hvor vi har nogle gode produkter, det er ikke i selve medlemskabet, det er ikke i forsikringen, det er ikke i vores holdning, det er simpelthen i vores relevans. Den dag privatbilismen bliver uinteressant eller nem, og der ikke er friktion, så har vi svært ved at bevise vores relevans. Og der har jo sket ting undervejs gennem historien, der har gjort, at det i hvert fald blevet nemmere at være bilist. Leasing for eksempel. Hvis vi vil bøvle en værkstadsregning, så kan man bare lease en bil, så man sådan set ud af det. Og jeg tror, den dag bilerne kommer til at køre sig selv, selvkørende felt, selvflyvende biler, hvad er så for en rolle, vi har? Men så er det, så vi arbejder på en masse andre ting, som vi hele tiden planter nye æbler på vores træ. Alle de billeder, som jeg viser nu, det er billeder, som vores gæster har sendt ind til vores fotokonference. Vi har sådan en fotokonference, der kører hver tredje måned, hvor man kan sende sit bedste ferieminde ind. Og så kan man vinde et gavekort på 1000 kroner til sin næste albatrosrejse. Og vi får helt mange fede naturbilleder og alt muligt. Og så får vi også de her billeder af, hvor kunderne har taget af sig selv. Og det synes jeg er meget sjovt en gang, hvad de sender ind som sådan det bedste billede. Her har vi John og Birte, der fejrer, jeg tror det var sølvbrød, jeg må ikke hænge mig op på det, foran Uluru i Argentina, som for dem jo er et kanonstort... Australien, undskyld. Jeg står her, jeg hører ikke, hvad jeg selv siger. Men det er deres største ferieminde, som selvfølgelig er et meget personligt minde. Så har vi, det her, det er en svensk dame, Elsa, som er på vores langtidsferie på Mallorca for 9. gang. Det er nok noget af det eneste produkt, vi har, man køber igen og igen, fordi når man siger, hvis du rejser på rundrejse til Australien for eksempel, det er sådan en once in a lifetime bucket list oplevelse, så har vi sådan en langtidsferie, hvor man tager afsted 1. november i shoulder season, hvor der er lidt billigere, så tager man afsted 3 uger, og så er der udflugtsmøde hver tredje dag, og de andre dage, der går man ud på strandpromenaden, og så den største beslutning, man skal tage, er, at man skal rejse højre eller venstre. Så går man ned og spiser en lille smule, og så går man op og sidder og strikker, eller løser sudoku op på balkonen. Det elsker folk, og folk de køber det igen og igen og igen. I sådan en rejse, den ligger på for 3 uger, der ligger den på sådan 13-14.000. Så folk de siger, at det er næsten billigere at være afsted, end at være hjemme. Har vi her, jeg elsker bare det billede der. Han er varmekilder i Island, og her der har vi en anden dame, hun er på... fjordisen i Grønland. Vi sælger, jeg tror det er sådan en 5-dages tur til Grønland, hvor man kører med hundeslæde med sælskilt på, og der betaler folk altså for 4-5 dage mellem 30.000 og 40.000 for de der dage der, for den oplevelse, som der er derinde.
Så det går fra de helt billige langtidsferier til meget, meget dyre oplevelser, hvor man siger, at dagsprisen den er enormt høj for den oplevelse, som man får. Her har vi Frede. Ikke det bedste billede i verden, men han har nok taget det med sådan meget gammel kamera. Men grunden til, at han sendte det her billede ind til os, det var, fordi han sagde, at jeg vil vise, hvor tæt på vi kom på dyrene til mine børnebørn, fordi de skal med på samme rejse, fordi de skal også opleve det her. Det har de taget i et område, der hedder Manjaleti, som er en del af Kryger, hvor man kører safari. Og det er, hvis nogen af jer skulle blive lukket til en safari-rejse, eller til en albatros-rejse, så er det nok det her. Fordi det er noget, hvor vi kan se, der rejser alle aldre. Og rigtig mange sådan mormor, morfar eller farmor, farfar, de tager hele familien med på sådan en kæmpe oplevelse. Så der, de ældre mennesker har ikke helt lært selfie'en. De her, de er ved Mont-Saint-Michel. Ham her, han, jeg elsker det her billede, hvor han er på langtidsferie ved Alcudia og sidder med sin iPad og læser ud i vandet. Og så har vi hende her, hun er ekstremt glad for elefanterne på besøg i vores camp. Og alle de her billeder er for mig sådan nogle små mikrooplevelser. Det er indsigt i, hvad det er kunderne, hvad det de nyder, hvad det de synes er fedt, hvad det de husker, når de kommer hjem, og det holder vi fast i. Hej Rikke, velkommen til Lehmann. Vi har verdens bedste kundeservice. Vi taber en kunde. Okay, cool, mit job bliver let. Det bliver sådan en free ride for mig, det her. Det er super, super fedt, kære nye kollegaer. Prøv lige at vise mig den data, der understøtter det, I siger. Jeg bliver stille i rummet. Jamen, det ved vi jo bare. Okay? Det er cool, men lad os lige prøve at få sat fokus på, at vi skal have noget data på det, vi taler om. Så derfra er overskriften, at nu skal vi have mavefornemmelserne bekræftet. For de kan sikkert godt være rigtige, men vi skal have noget tal og noget data på. Jeg skal se, om jeg kan finde ud af den her tekniske ene. Der er ikke så meget mere finurligt at sige til den her andet, end at det, jeg forklarer om, hvad vi har gjort nu, det har vi ikke gjort bare i dansk kontekst. Det har vi gjort i en global kontekst, i de lande, vi er til stede i. Og jeg prøver lige at komme tilbage på senere, hvad betyder det af kulturelle forskelle, og skal man gøre ting forskelligt, når man arbejder globalt. Vi har været i gang med at lave NPS-målinger i 3 år, så vi har noget, så vi har lidt erfaring. Har vi lært en masse? Det har vi. Har det været svært undervejs? Ja, det har det også. Har det været sjovt? Det har været super, super, super fedt. Jeg står her på vegne af NPS Today, og en af de årsager til, at vi ikke er løbet skrigende væk, vi skal ikke hjem, vi skal videre, som julemanden ville have sagt, det er fordi, det var simpelt for os. Noget nemt. Det første, jeg blev kastet ud i, det var jo ligesom, at vi skulle forholde mig til. Nu skal vi have fundet en platform, vi skal i gang. Jamen rigtig, de har meget, meget travlt over IT. Det er et dårligt tidspunkt. Ja, ja. Men altså, vi skal jo i gang med det her. Vi skal begynde at kigge på noget data og noget. Okay, vi gør det, men du finder noget, som kan køre på sidelinjen. Okay, vi gik i udbudsrunde, og vi var ude og tale med nogle andre virksomheder, B2B-virksomheder, der havde været rejsen igennem ligesom os. Fik noget input på systemmæssigt, men sådan mere praktisk. Hvad virker, hvad virker ikke? Vi havde 5 forskellige tekniske løsninger i spil. Vi havde en global gruppe af mine kollegaer, inklusive mig selv, der var med til at vælge. Enstemmigt var vi enige om, at vi skulle videre med NPS Today. Og det skulle være nogle årsager. De var faktisk nogle ret cool mennesker. De var sådan til at få fat i. De var løsningsorienterede. Og så var det den der platform. De kaldte den, det her det er en plug and play. Og det ved vi alle sammen godt, det er virkelig verden. Det er der intet IT der. Men det var det faktisk. Antaget, at jeg er et hold omkring mig, der skulle være med til det. Nej. Er jeg verdens største tekniske geni? Nej. Var jeg med til at sætte det op? Ja. Så lidt var det. Så vi kom faktisk forholdsvis hurtigt i gang. Og jeg tror, jeg ved, jeg har nogle IT kollegaer, der sad sådan lidt undrende og kiggede på mig og tænkte, hvordan gjorde hun det? Vi har slet ikke været involveret. Men hvad skaber loyale kunder hos Nemlig? Det synes jeg er noget, som jeg har brugt 5 år på at prøve at finde ud af. Jeg har ikke løst den endnu, så jeg vil nu i dag dele alle de fejl og findings, jeg kan med jer på den her tid, jeg har. Så kan I måske bruge de læringer med hjem. Der kommer en lille smule også, hvad vi har gjort og hvad der er lykkes, men det primært kommer til at handle om, hvad vi har prøvet, som ikke er lykkes. Og det er det er sådan lidt, okay, jeg kan også fejle. Men vi har en kultur ind hos os, der gør, at vi skal fejle så meget som muligt, og vi skal fejle hurtigt,
Og så skal vi lære af det, fordi modsat rejser, hvor man booker 6 måneder i forvejen, og containerskibe, der skal bookes 2 år i forvejen, så skal jeg arbejde med, at mælken skal sælges i morgen. Så jeg skal være ret hurtig i nogle af de ændringer, vi laver på den her forretning, som efterhånden er snart 3 milliarder i omsætning. Det startede med en vision om, at mon ikke man kunne skabe en kundeoplevelse, der var lige så fed som den her, den gamle købmandsoplevelse. Den her oplevelse, den får jeg, når jeg en gang med besøger det argentinske vinhus i starten af Amagerbrogade, hvor jeg boede. Og der er en ejer, som har haft den shop, så han kan huske alle kunder, der nogensinde har været i hans butik. Jeg ved ikke, hvordan han gør. Hans system, den er herinde. Morten, han kan huske, at jeg kan lide den her specifikke Malbec, selvom jeg ikke har handlet der i 6 år. Og den oplevelse, det er den, man gerne vil have som kunde. Det er sådan, man bliver genkendt. Desværre så, hvordan laver man det i en skala med 100.000 vis af kunder, eller millioner af kunder globalt. Og der bliver man nødt til at have data og systemer, fordi selvom Morten er dygtig, så vil han ikke kunne huske, hvis han havde et franchise med 10 butikker at arbejde med alle sammen. Så han er heldig. En lille blæreslide. Hvor mange her har handlet på Nemlig? Yes, så I ved godt, hvad det handler om. Hvor mange her har handlet på Nemlig de sidste uge? Ja, lidt flere, end der normalt plejer. Det kommer vi tilbage til. Fordi hvad skaber lojale kunder? Jeg har 2 læringer. Og vi har brugt rigtig meget tid på at bygge brand og kommunikere værdi ind i vores brand. Jeg har også måtte lære lidt mere om marketing, efter at jeg blev marketingansvarlig og ved, at okay, vi skal også have skabt nogle følelser, og det handler ikke altså om CRM og brand loyalty. Hvad er det egentlig? Og hvis man læser noget af den litteratur, der er populær i øjeblikket, så er der nogen, der vil påstå, at loyalty to a brand, det handler om, hvor store man er. Altså, så det vil sige, at hvis jeg er dobbelt så stor i markedsandel, så er mine kunder mere loyale. Og det har ikke noget at gøre med det arbejde, jeg laver i CRM-afdelingen. Så jeg er ikke helt enig med de betragtninger, som nogen siger, at det handler bare om at lave brand marketing, som er talks, og så skal kunden nok blive loyal. Jeg tror, det er et eller andet in between. Men den største læring om, hvad der skaber loyale kunder, er nemlig, at nogen, der har et bud. Nej. Tada. Corona. Jeg var på arbejde. Den aften, vi havde 200.000, der stod i kø for at handle på Nemlig. Kunder, vi aldrig havde mødt før, og alle vores gamle kunder, der kom tilbage inden for den samme halve time. Og det havde intet med mig at gøre. Så det er lidt ærgerligt. Vi kan ikke rigtig replikere den her situation. Jeg synes, der er brug for forandring. Og det er ikke gudskelov noget af det, som nogen af jer har talt om i dag. Der er også brug for forandring. Så lad os kaste os ud i det. Vi har jo tidligere mødt Fred Reichelt, og Torsten introducerede ham, og han har jo det er lidt bizarrt, at som founder af et målsystem, så siger man så, at det ikke virker. Men han har selvfølgelig så nogle bud på, hvorfor det ikke virker, og der har vi jo været inde på det finansielle, og Paula og Joost illustrerede det jo ganske godt tidligere i dag, men sige, at det er nok vigtigt lige at få den der finansielle dimension med i det her, for at kunne tage de rigtige beslutninger. Nå, de her knap 300, der har svaret, det er mange af dem er ledere i forskellige lag. Det er primært marketing salg, der har svaret forretningsudvikling og ledelse også. Og så er det jo en blanding af forskellige markeder, men med en overvægt på B2B. Nå. Hvor mange bruger så CX-målinger? Vi har alle sammen i dag, håber jeg, fået en forståelse for, at CX-målinger er faktisk vigtige. Fordi det er med til at kunne tage nogle beslutninger. Hvis ellers man forstår gode resultater, men det tænker jeg, det gør I. Der er altså 52%, som i den her undersøgelse siger, at de måler CX. Der er så 42%, der siger, de ikke måler, og så er der så 6%, der er i tvivl om, de måler. Vi må formode, at de så måske heller ikke måler i deres undersøgelse. Eller også har de været trætte, da de har svaret, det skal jeg ikke kunne sige. Hvad er det så for nogle måleværktøjer, der bliver brugt? Surprise, surprise. Vores yndlings måleværktøj, det er netop målscore.
Hele 84% af respondenterne anvender netbemotor. Så kommer CSAT, og så kommer Customer Effort Score som den sidste. Så er der så også nogle andre, jeg vil ikke gå i detaljer med dem, men der er andre powerarter, som måske kan henføres til en eller anden type måling. Så har vi også spurgt ind til, at det var faktisk ret interessant, fordi der var nogen, der ikke målte. Og det var jo en pæn andel. Der har vi så spurgt, det var de der 40%, så har vi spurgt ind til, hvorfor er det så ikke i mål? Det er sådan et rimelig interessant spørgsmål at stille. Og der er der så 45%, altså knap halvdelen, der siger, at det er ikke strategisk forandret i virksomheden. Og det er her, jeg måske bliver en lille smule for urolig, ikke? Fordi hvis man nu på den ene side ved, at det er komplekst at arbejde med kunden, og det er kompliceret, så vil det måske give god mening at begynde at måle. Men det har man så ikke ligesom strategisk forankret i topledelsen i virksomheden. Det er da sådan lidt et dilemma, synes jeg. Eller hvad? Eller bare mig, der er sager? Jeg har lov til at være sager, selvfølgelig. Så. Ja.